Jeg fik simpelthen værd. Fuck. Hvad? Goddag. Så var det der med musikken der. Det beklager jeg selvfølgelig rigtig meget. I dag, der er det ligesom sådan lidt en random video. Fordi at selvfølgelig så er jeg alene hjemme lige nu. Og hvis der er interesseret i Lego, så har vi min lille pixie-hund her. Det er min hund. Det er pixie, og jeg har en anden hund her, hun hedder Molly. Hun vejer 40 kilo, så det er ikke så let at løfte hende. Ja. Jeg havde planer om, at der skulle være noget musik her til denne her lille vlog. Dingeling random video. Tingeling. Men det gik lige pludselig i stykker. Altså min computers højttaler gik i stykker. Det er ikke så nemt. Så du må klare også på dig, Pixie, ikke? Og Pixie, hun går og venter på, at hun kan få nogle hunde også. Ja, tilfældigvis. Vi glemte at give hende. Ja. Så hun skinner jo dejligt udenfor, så det er lige med, om vi skulle gå derude, eller hvad? Fordi med nogle spørgsmål fra nogle, jeg faktisk kender, som forresten ikke går på min skole, til den fra min klasse af, der tror jeg lyver. For det gør jeg ikke. Ej. Men det er nogle, jeg kender sådan fra sommerhus og sådan noget. De spørger om nogle forskellige ting. Dem har jeg inde på min telefon, så jeg henter den lige. Amsterdam task var super fed. Okay. Frederikke, du spørger om at vi kan lide kartofler. Selvfølgelig kan jeg lide kartofler. Kan alle ikke det? Nej, der er nogen, der ikke kan lide kartofler, men jeg kan godt lide kartofler. Så Frederikke, jeg kan godt lide kartofler. Hvis du ser det, som du nok ikke gør. Eller, jo, det kan lige spørge. Så spørg Anna. Hun spørger, hvor mange penge jeg har lige nu, fordi sidst vi mødtes, der havde jeg ingenting. Og Anna, jeg har penge, fordi jeg skal til noget sjov lørdag med min kusine. Så jeg har lige fået lommepenge, sjov lørdag penge. Fået 100 kroner. Og det vil jeg gerne sige tak til min mor for. Mange tak. Hvor skal være i tvivl, så er det sjov lørdag i vejen. I dag, den 8. i 9. 2012. Okay. Den 8. i 9. 2012. Og jeg ved ikke, hvornår det starter, men det slutter 23.30, så bare vær der inden 23.30. Og så er det i vejen. Ej. Hvis der er nogen, der kender mig, så kom hen og hils. Jeg vil gerne snakke med sætter mig lige ned her. Bare kom hen og hils, hvis I har set denne her video. Og I skal også lige like den nede i dernede, hvor der er like-box. I skal like den. Og må meget gerne skrive en kommentar med nogle spørgsmål til en anden video. Det må I meget gerne. Og gerne videokommentarer. Eller videospørgsmål. Og så nå ja, der skulle flere spørgsmål. Det næste er Frida. Nå, hende Frida. Frida, hun spørger, hvilken mobil jeg har. Jeg har ikke nogen. Nej, det er denne her. Den er lige gået ud nu. Samsung. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Og så er det nogle klistermærker på en baby. Jeg ved ikke, om I lige kan se det. Nå. Så er der ikke lige flere spørgsmål. Der var 3 spørgsmål. Jeg vil gerne have flere næste gang. Like videoen.
Skriv om I kommer til sjov lørdag, så kom hen og hils, hvis I har set videoen. Og skriv et spørgsmål, kommentar, et eller andet. Kom. Ligesom musikken den virker her til sidst. Det var meget sjovt. Det gør den ikke. Vi kan nok høre, at musikken virker ikke. Men like videoen. Og skriv, hvis der skal være kom med forslag til sange til næste video. Gør det. Og like. Ses.